blev der forandret siden 1. G? Ja, det synes jeg, fordi at 1. G var sådan en lille type, men nu er jeg blevet meget mere stærk og modig og sådan noget. Så hvad jeg mener. Det er vildt, så mange mennesker, der er gået på Viktor. Ja, og især så mange vigtige personer, der har været. Ja, ham fra Sigurd Bjørneteam og Anders Fogh, det er helt vildt. Jamen, nu tænker jeg sådan mere på sådan nogle tilbage i tiden, fra 2. verdenskrig og sådan noget. Kan du også spille det? Nej, men der er noget helt andet. Nu skal jeg vise dig det. Safran. Nu skal du se, det er fordi, at alle de her navne, der står på væggen, nogen har kæmpet under 2. verdenskrig modstandsmænd. Nå, det synes jeg, det er vildt. Sergo Hansen, ja. Det er Christian Ulrik Hansen, en meget modig mand, som kæmpede for Danmark under 2. verdenskrig. Det er rigtig god. Ja, det er faktisk rigtigt, fordi han var en af de meget få, der ikke angav hans venner, fordi han var jo leder af en modstandsgruppe, Holger Danske. Og han angav ikke nogen af sine venner under den her tortur, og det viste bare, hvor en stærk mand han var. Det lyder som interessant, men... Det er han også, men han er pisse godt. Ja. Au.